I Hamburg gik retssagen mod en af verdens mest aktive nynazister i gang i dag. Sagen mod den 42-årige Gary Lauck, som gennem 20 år, blandt andet fra Danmark, har spredt nazistisk propaganda. Knap 100 autonome demonstrerede højlydt mod Gary Lauck og de tyske nynazister, da retssagen startede her til morgen. Seine Organisation hier in der BRD, das ist eben ein Netzwerk von Leuten, die sind nicht viele, aber das sind die Leute, die Fäden ziehen in den einzelnen Neonazi-Organisationen. Daraus resultiert ihre Gefahr, nicht daraus, dass sie so viele sind. Hier in den nächsten Wochen stattfinden wird. Store politistyrker stod parat til at rykke ind, hvis det skulle komme til sammenstød mellem de autonome og tyske nynazister. Men kun få nynazister var mødt op. Deres synspunkter var til gengæld markante. Det er en demokratisk stat angiveligt, der bruger også niemand for gerichtsstellen en anden mening hat. Kender Sie Lauck? Ja, jeg har brieflich med ihm kontakt. Schon lange? Ja, seit en haft ist. Hvad haben Sie geschrieben? Ja, ich frage ihn, wie es ihm geht, wie die Demokratie im Knast mit ihm umspringt. Er nimmt es ganz locker. Er bezeichnet den Knast als Luxushotel. Und er sagt halt nur, die Bedienung müsste ein bisschen jünger sein. Er findet es ganz lustig hier. Foran retssagen kæmpede fotograferne for at få et billede af de mange jurister. Her er det anklageren, der ankommer. Hello, I am Gerhard Lauck. Hovedpersonen selv, Gary Lauck, kom pressen ikke i nærheden af. Gary Lauck blev anholdt i Danmark i marts 1995, under et besøg her hos de danske nynazister i Greve. Et halvt år efter bliver han udleveret til Tyskland til retsforfølgelse. Her risikerer han nu op til 5 års fængsel for udbredelse af nazipropaganda. Selvom Gary Lauck er amerikansk statsborger, skal han ikke regne med, at de amerikanske myndigheder nu vil lægge et godt ord ind for ham. Her i Hamburg regner man med, at han står til maksimumstraffen, altså 5 års fængsel. Martin Uhlenfeldt, TV2-nyhederne, Hamburg. Men der ventes først dom i sagen om nogle måneder. Som en støtteaktion for den amerikanske nynazist Gary Lauck besatte 4 danske nynazister her til aften Goethe-instituttet i København. De danske nynazister besatte ved 17-tiden anden sal her på Goethe-instituttet ved Nørreport i København. Efter en times forhandling skred 20 politifolk til handling og bar nazisterne ud. Her den danske nazileder Johnny Hansen, der stod i spidsen for besættelsen. Frihed for Lauck! Frihed for Lauck! Frihed for Lauck! Som man kan høre, var aktionen en støttetilkendegivelse til nazisten Gary Lauck, der i dag er kommet for retten i Tyskland, efter han blev udleveret fra Danmark, anholdt i Greve. Kort forinden havde de 4 nazister forsøgt sig ved den tyske ambassade, men den var lukket, da de nåede frem. De 4 blev efter aktionen kørt til afhøring hos Københavns politi, der formentlig vil sigte dem for ulovlig indtrængen, men det har politiet endnu ikke afgjort. Ingen af de ansatte på instituttet kom noget til og tog besøget i stiv arm. De ønskede dog ikke at udtale sig efter nazisternes visit. Vil I have nogen med? Ja, godt, jeg forsøger.